Oh my God. Holy fuck. Holy shit. Oh no. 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 No, please. Please. Måske skulle jeg lade være med at downloade det. Nej, det fylder så lidt. Jeg kan lige sige det. Creating your session. Hvad laver du? Åh, oh, det er din mor. Oh. Ej. Kom. Ja. Næ. Oh, hygger du dig der nu? Nej, det gør jeg virkelig ikke. Okay, farvel. Maybe you could show me how the pros do it. Du slipper ikke noget. Åh, hey. Sweat ready, Shaq. Hvorfor blev det lige nat? What's up, gamers? Okay, så gider jeg ikke. Gamer. What the fuck? Nah. You're doing well. Let's go. Hvad gør? Jeg har gjort sådan, at det værste, jeg kan overalt. Okay. I'm sorry, can you just give us a moment here? Oh yeah, okay. Hmm? Julia, I'm just trying to have a chat with my brother. You don't mind? Oh, okay, got it. Ja, men... Oh. Tror de andre så sort? Jeg skulle til at sige noget, så blev det bare sort. What the fuck? Oh, ja! Kan du ikke til det? Hvad sker der? Jeg er ikke en gag henne. Der er ingen, der gider at høre på hende. Lipstick. Lipstick. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Jeg fejlede igen. Psst. La porte! Kom op, min mand! Min. Min. Fuck. Goddamn. Her er der små bag, der står. Står det ikke ud til højre? Jeg kan ikke læse, hvad der står. Han står der bare, hvad laver han? Hey, sæt Metal Gear Solid sneaking music på her. Din fucking mor, Julia. Njau. Er der manke? Er der manke? Er der manke? Oh, logbook. Men hvad? Nej! Hvorfor lukker du mig med? Ja, det mente jeg da ikke, jeg vil væk fra dig. Ja, jeg prøver også at komme væk fra dig.